Jeg havde ret store forventninger, det indrømmede jeg, men resultatet var meget bedre, end jeg overhovedet havde turde håbe på. Det vigtigste for mig er at finde ind til kernen i det, min kunde tilbyder. Det unikke skal vises på en helt igennem ærlig måde. Det skal være interessant og vedkommende lige fra begyndelsen. Hvad enten det drejer sig om en film til en skole, en restaurant eller en alternativ behandler. Og gerne med helt naturlige kommentarer fra tilfredse klienter som her. Anne, hun hjalp mig på en eller anden måde med at finde den identitet. Fra at jeg levede med en mand til at jeg om et halvt år skal giftes med kvinden i mit liv. Det at være kreativ med musik og film har altid fyldt meget i mit liv. Jeg elsker at lege og finde nye veje og rime forresten også. Som stor dreng, der lavede jeg cowboyfilm med kvarterets børn og mig selv i hovedrollen som skurk. Og her ser jeg mig blive ført bort af sheriffen, spillet af min lillebror. Siden internettets udbredelse har jeg specialiseret mig i at lave præsentationsfilm i dokumentarstil til virksomheder. Store og små. Både i Spanien, hvor vi bor, og i Skandinavien. Varigheden på min film er fra 15 sekunder til spillefilmslængde. Og de er på forskellige sprog, ofte med undertekster. Bedst med solgården, så er det både dine venner og ni venner. Tryghed, trivsel, glæde! Den norske skole Costablanca har samarbeidet med Torbjørn Tøger i flere år, helt siden 2009. Han har laget flere av skolens filmer. Han er en kreativ person. Han er åpen for våre ideer. Og produktet han presenterer til slutt er vi veldig godt fornøyd med. Jeg personlig synes det har vært lett å få venner, fordi alle er så åpne mot nye folk her. Torbjørn Tøger er svært punktlig. Når vi gjør avtaler, så blir de alltid fulgt. Og det er viktig for oss som lever i en hektisk hverdag og har mange aktiviteter på agendaen. Prismessig så konkurrerer han godt. Han leverer veldig gode produkter, så det er et samarbeid vi kommer til å fortsette med i årene fremover. Når man søger efter dine kompetencer på Google, kommer din film på YouTube op i søgeresultaterne. Endda med et billede, og det får man lyst til at klikke på. Se her, hvordan Danny på bare en weekend fik dækket omkostningen til sin film. We were contacted by the embassy. We had 30 growers that were sent over from India, thanks to Torben's film that he did for us. They travelled 150-270 kilometres each day and were with us for the whole of the weekend. Just with that, that paid for the cost of the film. Da jeg skulle have lavet min nye hjemmeside, var jeg meget i tvivl om, hvad der skulle til for at gøre den synlig. Så dukkede Torbens navn op på min Facebook-side. Og jeg var inde og lure på ham og synes det så spændende ud. Findes der en terapi, der er så enkel, at alle kan lære det? Findes der en metode, man med succes kan bruge på sig selv? Vi havde en fin Skype-session sammen, og Torben ville komme over og lave en film til mig. Og jeg var selvfølgelig smadret nervøs, men Torben fik mig hurtigt på andre tanker. For mens jeg satte vand over til te, så spurgte han, om jeg også havde fået lavet mig et logo. Det havde jeg så ikke. Så mens vandet blev klart, så begyndte Torben at smide udkast på bordet til et eventuelt logo. Så jeg var lynhurtigt afslappet i forhold til, at vi skulle filme. Og det er tydeligt, at du har en fysisk reaktion. Du er helt rød om øjnene, efter du har været på kurser. Og det er jo selvfølgelig en separationskonflikt i forhold til noget. Jeg havde ret store forventninger, det indrømmede jeg, men resultatet var meget bedre, end jeg overhovedet havde turde håbe på. Jeg synes i den grad, Torben han fokuserede og fandt ud af, hvem jeg var, og fik puttet det ind i min film. Og det var fuldstændig skabt i min ånd. Og jeg har fået så mange tilkendegivelser fra folk, der kender mig, og fra nye kunder og klienter. Fordi det gør noget helt andet på en hjemmeside, når du har
en film liggende derude, der kan fortælle, hvem du er. Så dem, der er interesseret i dig allerede, før de kommer ud til dig, kan mærke, hvad det er, de ruder sig ud i, og hvad det er for en person, de har med at gøre. Kombinationen af levende billeder, lyd og tekst er ekstremt effektiv, når det drejer sig om at få sit budskab ud. Musikken, som faktisk helst ikke må lægges mærke til, fordi den blot skal understøtte, er væsentlig for oplevelsen, og jeg skaber den selv. Som komponist og leverandør til natur- og underholdningsprogrammer til blandt andet Danmarks Radios TV, ved jeg, hvad der virker. Kontakt mig for at høre, hvad det koster, og hvornår jeg kan komme omkring dig, så du kan få din film ud og reklamere for dig og det, du tilbyder. Tak skal du have i år. Det skal være interessant og vedkommende lige fra begyndelsen. Som komponist til... Som stor dreng, der legede jeg med... Nej, det var en skam. Jeg har lavet mange film, så når jeg er god... Jeg kan faktisk lave hvad som helst, når jeg skal improvisere. Men det er jo nødvendigt at forberede sådan noget som det her. Den er ikke let at lave. Den kan ikke laves uden jo. Det kan det ikke. Jeg får ikke halv med, og det bliver noget bøh alligevel, ikke?